Hey over YouTube, Kalle Cool Gamer her med en lille server. Jeg vil bare vise jer lidt rundt, og jeg vil vise jer spawn. Det her det er mig med Ventus. Og en med stort målenhals. Men undskyld hvis det laver. Fuck det. Sådan der. Og ja, vi har en farm og alt muligt. Men kig mindre på vores hus og mere på hvad man kan. Man kan for eksempel lave factions. Man kan skrive back, man kan skrive spawn, man kan ikke skrive warps, men jeg vil vise jer noget andet, man godt kan. Ej, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan finde ud af at gå igennem de andre. Og fordi der er knap. Men godt. Det er det så vores faction. KSP 345 Intro 3, det er mig. Jeg er flyttet, så der er næsten ingenting tilbage i mit hus. Lad os kigge på spawn. Ja, der er admin. Og her kommer vi ligesom op til. Nå, så tager vi her bag. Der er fængsel. Og heroppe, der har vi alle warpsene. Der er parkour, der er skib i luften, og der er stort skib i vandet. Lad os prøve at tage parkourbanen. Ja, det er parkourbanen. Og I kan se, hvor dårlig jeg er. Men så er det godt, at man kan slå B-A-C på back. Sådan der. Så er jeg på parkourbanen. Som I kan se, der er en lidt udfordrelse med. Og ja. Her står faction, hvordan man laver faction. Faction, sidder det. Her står alle reglerne. Og ja. Godkendt hjørne. Så er der et skib i luften, som selvfølgelig så har vi ja, nu er vi fri, selvom der også er noget, der hedder fri faktisk. Det kan jeg lige se. Og vi spawn igen. Ikke mit bjerg. Ja. I kan se fri den vej. Der står fri igen. Og så fri. Og gå igen, ligesom afgå op her. Fri. Vente. Men ja, det her det er fri, lidt så langt væk fra spawn-niveauet. Ja, jeg vil gerne lægge IP'en i beskrivelsen. Ja. Man kan lave factions, man kan alt, som du har lyst til. Hvis du vil fucking
Ja, og hvad vil i træhugning eller et eller andet, så bliver jeg vild i træhugning. Det kan gøre alt. Jeg ser lige mine venner inden. Nej. Det skal så. Sådan der ser vi har moden her. Jeg har ikke mere plads i min kiste. Jeg har hvad gør vi nu? Vi bygger en ny. Jeg bygger bare en nyt dobbeltshift. Et nyt skilt til privat til kisten. Det kan man nemlig også. Der. Sådan der. Godt. Lad os få sat en lille twist. Dejligt. Sådan der. Og jeg fortæller ikke, hvor vi er henne faktisk. Nej, det gør jeg. Men ja, fed server. Join, hvis jeg har lyst. I skal nok finde mig herinde. Nogle gange, så er den lukket i en lidt lang periode. Der drop på det. XP Farm. En her. Så det her, det må være XP Farmen. Ja. Og det her, det er sådan en XP Farm. De har fået bygget. Hvad er det her? Nothing. Ja, det er vist her, de holder drop. Drop party. Drop party. Drop party. Drop party. For der drop party. Drop party. Nå, det er den her måde, de mener med XP Farm. Fuck, hvor mere. Der er drop party. Jeg får lige. Hvor. Party. Ja. Det her. Jeg ved ikke, hvornår der kommer drop party. Ja. Ja. Det var sådan set alt, hvad Kalkun Gamer havde i dag. Jeg lægger IP'en i beskrivelsen. I må gerne join på den her lækre server. Det kan godt være, at jeg bliver syg. Ja. Og faktisk, jeg har nok sådan lidt. Jeg vil bare rigtig gerne have XP lige nu. Men det synes ikke, der er sådan noget XP på over det her. Jeg skal have klaret til nogle admins. Men jeg faktisk... Det her, det er altså sådan
at man er inde på den her server, og optag. Ja, det er sådan her, serveren er bygget op. Den er meget... Nå, der er vist en. Hej YouTube. Så er nok. Folk vil gerne i YouTube-film. Det er sgu meget godt. Ja, nu skriver alle folk, hey YouTube. Crap. Jesus crap. Nå, ja. Jeg kan se. Ja, det så XP-farmen. I må have det godt til vi ses igen på YouTube, og husk at join. Jeg synes virkelig, I skal join. En af mine venner har været i fængsel. Det er sejt. Men inden jeg lige slutter af, så viser jeg lige factionen. F-home står for faction home. Nej, fuck det. Ja, jeg kan ikke min jerndør. Jeg kan være stort overvågningstårn. Nå, for nogle af mine venners... Nej, det er en af mine venners hus. Dejligt. Det er ikke et dejligt hus, de har. Ja. Jeg synes, I burde joine, fordi at I skal bare joine. Akrobatikskill. 34. Det er en god måde for akrobatikskill. Du skal så af med ting. Nå, men ja, der er ikke så meget i faktionen. Jeg vil da gerne give jer nogle løsninger. Nu har jeg bare kunnet gå ud den jerndør. Ja! Nå, godt så. Jeg har haft en job. Den har jeg lukket ned. Sådan der. Den har stadig sådan en formål nu. Det skal væk. Så har jeg mit gamle hus. Jeg ved ikke, hvad der sker på det her. Der er en, der prøver at bygge en modenhavser. Det er mega. Det driller ham bare lige. Sådan der. Nu må jeg selv få fat i noget resten. Jeg ved det hvad. Ved I hvad, folkens? I får at se, hvordan en spiller kan drille spilleren. Vil jeg irritere dem lidt? Jeg tror, at sådan der er godt. Så skal vi bare smadre af glas, ikke? Så sætter vi jo i stedet på glas. Det er ikke dejligt. Driller vi. Det er rigtig ondt. Nå. Forresten, hvis der er nogen admins, der kigger mig her, så please lad være med at bande mig, selvom det her er lidt drølt og lidt forbudt. Det ved jeg godt. Jeg håber bare ikke nogen admins bander mig for det her. Vi er virkelig nødt til at blive bandet på den her server. Jeg gamer den vildt meget, når den er så åben. Men normalt, jeg er faktisk bare en normal afsnitsspiller inde på den her server. Ja. Jeg kan lige hurtigt vise min chest. Sådan der. Det er noget, man driller for.
Lad mig vise, hvad jeg har. Vi har alt det her, som jeg har fået af mine gode venner. Jeg har ikke rigtig skaffet noget selv. Bare sådan i det. Nok den. Der er det her. Og det her. Jeg er altid godt at have så lidt mere sådan. Ja, men ja. Det var den her mega seje server. Jeg håber I joiner. Det gør jeg altid. Så. Vi ses YouTube. Ha' det godt, alle jer der hjemme i stuerne.